Nå, drengene. Jeg har lige puttet ungerne i spabad her i Havnsø-huset. Og det giver jo så mulighed for at prøve noget nyt grej. Fordi det der med at have sin Nespresso-maskine med på sin tur her, det er bare ikke særlig fedt. Til gengæld, nu får sådan en lille dims her. En Macaco Mini Presso. No less. Så nu prøver vi lige. Samler lige den her spids her. Og så har vi sådan en lille vandreservoir. Toppen, den så selvfølgelig fast her, så den ikke fylder noget som helst. Så vi gør lige sådan her. Upsi. Og så gør vi lige sådan her. Og det er nu, det bliver vildt. Så vender vi lige om. Og så er det simpelthen manuelt. Så laver vi lige en pre-infusion her. Det her, det var blomsten, som jeg gav til min kone i går til Valentin, fordi hun lige havde mere lyst til kaffe end blomster åbenbart. Så kan man jo så altid grine lidt af, hvor manuel og fesen den er. Men nu er den sådan set done. Jeg lader lige det sidste vandløb med. Sådan. Og så er jeg bare nødt til at konstatere, at den her laver bedre kaffe, end man egentlig havde tur håbe på. Skal jeg prøve at se, om jeg kan få noget lys i her. Tada! Sådan en fidusmager her, den koster 325 dask, tror jeg det var. Intet andet sted end i T. Hansen. Skål. Det værste ved det er fandme, at det smager bedre end på den maskine, vi har derhjemme. Altså Nespresso-maskinen derhjemme. Irriterende god, faktisk.